Flere og flere vælger at nedfryse navlesnorstamcellerne fra deres nyfødte barn. Navlesnorstamceller regnes nemlig for det mest potente af alle voksne stamceller, fordi de er 0 år gamle og vedbliver med at være det, når de opsamles og nedfryses i forbindelse med fødslen. I Danmark har man haft mulighed for at opbevare navlesnorstamceller i privat regi siden 2002. Men nedfrysning af navlesnorstamceller er ikke et nyt begreb. I USA for eksempel har man tilbudt opbevaring af navlesnorstamceller siden 1992. Selve opsamlingen af navlesnorsblodet med stamcellerne er enkel og risikofri. Alt, hvad der er nødvendigt til brug for opsamlingen, ligger sterilt i fødselspakken. Før selve opsamlingen placeres det sterile underlag på et rent bord, og gase, placentapose, spritservietter, navleklemmer, servietter og placentastativ lægges på underlaget. Luk de tre blå klemmer på blodposen slanger og læg også blodposen på underlaget, så alt er klar til brug. Placentastativet udfoldes, og placentaposen hænges op. Husk samtidig at veje den tomme blodpose og at kontrollere, at posens holdbarhed ikke er udløbet. Før du går i gang med selve opsamlingen, skal du også tage opsamlerformularen frem fra fødselspakken. Det er denne formular, der bruges til dokumentation af opsamlingen og identifikation af barnets biologiske mor og placenta. Formularens to sider skal udfyldes omhyggeligt. Den medfølgende stregkode tages af, og placeres i øverste højre hjørne på blodpusens etiket. Vær opmærksom på, at stregkoden ikke dækker blodpusens lotnummer, udløbsdato og indholdsbeskrivelse. Når du har modtaget placenta fra fødejordmoren, lægges den i placentaposen med den føtale side nedad, så navlesnuren kan føres igennem hullet. Det er vigtigt, at du sikrer dig, at navlesnuren er helt fri og ikke klemmes skift sterile handsker og åbn spritservietterne. Herefter sættes et stykke gase rundt om navlesnurens øverste del, så der ikke drøber blod. Rens blodet af med et stykke gase og steriliser navlesnoren. Herefter må det afsprittede område ikke berøres. Vrid beskyttelseshætten af den kanyle, som er tættest på blodposen. Hold navlesnoren fast med den hvide navleklemme. Stik kanylen ind, så nålens skrå kant peger væk fra dig. Åbn klemmen tættest på blodposen, og dernæst klemmen tættest på den anvendte kanyle. Tyngdekraften vil nu få blodet til at løbe over i blodposen, som skal være placeret lavere end den indstukkende kanyle. Vip med mellemrum blodposen lidt, så antikoagulationsvæske og navlesnors blod kan blive blandet maksimalt. For at sikre at placenta og navlesnor bliver tømt helt for blod, kan man malke navlesnoren blidt med nedadgående bevægelser. Så snart placenta og navlesnor er tømt for blod, lukkes de blå klemmer, så der ikke kommer luft i slangerne, når nålen fjernes. Det resterende blod i slangen presses over i blodposen ved hjælp af den blå klemme, og til sidst lukkes slangen med den blå klemme tættest på blodposen. Nu er blodposen med slange, kanyler og beskyttelseshætter klar til at blive vejet. Skriv vægten på opsamlerformularen og gør blodposen klar til transporten til Stemkærs laboratorie. Det gøres ved at placere den hvide navleklemme cirka 5 cm over den blå klemme tættest på blodposen og klippe slangen med kanyler af. Efter opsamlingen skal navlesnorsblodet opbevares ved stuetemperatur, der bevarer cellernes høje kvalitet og hurtigst muligt transporteres til laboratoriet. Blodposen lægges i den medfølgende ziploc pose sammen med et stykke absorberende materiale. Pres luften ud, luk posen omhyggeligt og anbring den mellem de to gelposer, hvoraf den ene er monteret en temperaturmåler, som skal vende mod blodposen. Saml poserne med en elastik. Poserne lægges fladt i bunden af den flamingokasse, som følger med fødselspakken. Låget sættes på, og fødselspakkens øverste paplag lukkes. Husk forinden at tage de medfølgende klisterbånd fra. De skal senere bruges til forsejling af fødselspakken. Huskekortet tages også fra og gives til barnets forældre. Strejkodearket og alle formularerne placeres herefter i den anden zip-blokpose og lægges oven på det inderste paplåg. Til sidst lukkes fødselspakken helt i, og pakken forsejles med klistermærkerne. Opsamlingsproceduren er nu afsluttet, og navlesnorstamcellerne er efter behandling i stemmekærs laboratorium klar til at blive nedfrosset ved minus 180 grader. Under disse forhold vil navlesnorstamcellernes fulde egenskaber blive bevaret så længe det skal være, så de til enhver tid kan tages op og gøre gavn, hvis barnet senere i livet får behov for det.